og velkommen til Nævernerd. Ja, vores første anmeldelse. Vi er so in sync. Yeah. Nå, jeg har læst den her bog. I kan lige få et close-up af den, tror jeg. Den hedder Mechanica. Den er virkelig flot. Ja. Den er en flot forside. Jeg blev i hvert fald fanget af den, da jeg så den. Og jeg fandt den faktisk, fordi jeg var inde og researche lidt for sjov inde på E-regionen Global, for lige at se, hvad der var af nye titler. Og så faldt jeg over den og tænkte, ej, den lyder virkelig spændende, bare på den der tekst, hvor den blev omtalt. Og så jeg, at de havde den hjemme i Odense, så der skyndte jeg mig at bestille den fra. Det er jo det, der er det smarte. Man kan bare bestille bøger fra hele landet af. Det er ikke sådan, så at man kan jo godt bestille dem, hvor de er på Næstved, eller hvor det nu er, man er. Ja. Man har Men hvis man er i tvivl om, hvordan man gør, så kan man i hvert fald altid komme forbi lige og spørge. Så skal vi nok hjælpe med det. Ja. Men vil du ikke starte med at fortælle om, hvad der den egentlig handler om? Jo, den sådan strukturmæssigt, der er den bygget op ligesom, lidt ligesom Askepot. Altså med, at det handler om en pige, som hedder Nicolette, som mister sine forældre. Og så derfor vokser op hos sin stemmor og hendes 2 søskende. Så skelettet er Askepot lignende, men handlingen afviger lidt. Og det er derfor, jeg synes, den var rigtig spændende, og den fangede lige mig. Er der så også en prins med? Selvfølgelig er der en prins med. Det er en bog, som handler om kærlighed og venskaber og sådan noget, men den indeholder bare så meget mere. Nicolettes mor dør, da hun er meget ung, Nicolette altså, ikke? Og moren var opfinder og rigtig god til at lave sådan nogle små insekter og faktisk små maskiner, som var magiske. Så er det der steampunk-element i historien. Det er der nemlig. Og de kalder hende Nico i bogen, da hun var ung, der var det ret normalt med de her halvmagiske elementer. Da kongeriget rejser ud for at opdage nye lande, så finder de et land, der hedder Fairy, og tager ligesom magien med dem hjem. Men der sker nogle tragedier forbundet med de her nye opdagelser, og nogle af de der adelige personer bliver forgiftet og får en sygdom, som bliver bragt med hjem, og så bliver de forgiftet, og man giver så skylden på de her nye udefrakommende. Så derfor så er der også noget med racer og noget splid i samfundet og sådan noget, der spiller med ind over. Men Nico, hun har simpelthen arvet den her, jeg ved ikke, om man kan sige, det er et gen fra sin mor, men hun er rigtig god til selv at reparere og lave og opfinde lignende mekanismer, der kan hjælpe en i det daglige. Så det er faktisk det, som hun brænder for og rigtig gerne vil arbejde videre med, men hun får ikke rigtig chancen for det, på grund af, at hun har alle de her pligter hos sin stedmor og sine søskende. Faren, som dør lidt senere i historien, har det her hus, de bor i, hvor de er meget velhavende, fordi at han har levet af at sælge morens maskiner. Så det er noget eftertragtet noget, men siden at der er sket de her mord, så bliver den her magi, som også er i maskinerne, bliver forbudt. Og hvis man bruger nogle af de urter eller den magi, der kommer fra Fairy, så ses det som mandsforræderi. Ja. Men hvordan spiller så hele det klassiske Askepot ind af hensyn til prinsen og bællet og glasskoen og alt det der? Ja, men det er faktisk rigtig spændende, fordi at Nico opdager det her skjulte værksted på sin 16-års fødselsdag, mener jeg. Hvor fordi hun er blevet oplært af moren, fra hun var helt lille, finder det naturligt og interessant at arbejde videre med at udvikle sig inden for det her emne. Og hun er så god til det, og hun formår at holde det hemmeligt for sin stedsøster og sin stedmor. Så hun vælger simpelthen at tage det her op, at det er noget, hun brænder for, og vil tage ud i verden og vise det. Og det sker så i forbindelse med, at der er sådan en festivalsagtig eller andet, hvor man kan komme og vise frem,
hvilke nye opfindelser man har lavet. Og det er så i forbindelse med det der bal. For ballet er faktisk det, som starter, eller er startskuddet til hele den her, lad os kalde det en festival. Og hun tager også på markedet tidligt med nogle af de ting, hun har lavet, og får skabt nogle kontakter og får skabt nogle penge, så hun har råd til at tage afsted. Så det er meget hele den her, at man skal drive sig selv, der går igennem i bogen, og hvis det er noget, man brænder for og rigtig gerne vil, at man så skal arbejde for det. Ja. På trods af, hvad andre siger til en. Og det var egentlig det, som jeg helt vildt godt kunne lide. Og undertitlen på den her, det er også Invent Your Own Happy Ever After. Og det var bare, jeg var bare hooked, da jeg så det. Ja, altså sådan lidt mere en kick-ass Askepot, en som ikke bare altså, venter på, at prinsen kommer og redder hende. Venter ikke på prinsen. Altså, hvis man vil have prinsen, så skal man gå efter prinsen. Han er mere bare sådan en bonus, kan man sige, ikke? Men hun egentlig skaber sin egen happy ever after. Og så er det jo, hvad man ligger i happy ever after. Og ved det, at hun selv tager teten op, så får hun også mødt nogle mennesker, som giver hende nogle venskaber og sådan noget, som hun jo ikke har haft kendskab til tidligere i livet. Så. Plus, det som jeg personligt rigtig godt lide ved den, er, at den netop afviger lidt fra den her traditionelle Askepot-historie. Så man får nogle aspekter i spil, som man ikke havde set komme, og det var jeg helt vild med. Jeg elsker det der med, når der er de der twist, hvor man ikke kunne forudse, det hvad der egentlig sker. Altså, jeg synes også sådan lidt kedeligt, hvis jeg skulle jo bare læse Askepot, hvis det var nøjagtigt det samme, ikke? Så. Og glasskolen skulle jeg lige... Ja. Det er ikke at spoile, men hun er ret god til at arbejde i det her det her værksted, der har dens egen ovn og sådan noget, så hun laver glasperler. Og hun får skabt sig et kostyme til ligesom at tage til det her bal, og så opdager hun kun har sin arbejdssko. Så hun står i den der situation med, det kan jeg jo ikke vise mig i. den tror jeg, mange der genkender den situation. Og siden hun er så god til mekanik og at arbejde med glas, så laver hun en sko til sig selv, hvor det er glas, men der er sådan nogle mekanismer i skoen, som gør, at det her glas ikke splinter, når hun går i det, fordi de sådan bevæger sig, skulle jeg til at sige. Ja, altså det er også noget, jeg tænker, hvordan kan man gå rundt i glasskoen, og de går i stykker, og men man får glas op i foden. Men de der mekanismer, de sådan indretter, sådan, så når hun går, så jeg ved ikke, hvad det hedder. Nej, nu har jeg ikke læst bogen. Stabiliserer glasskoen, lad os sige det. Så den er i spil, og det er også en vigtig faktor i den her bog. Men det vil jeg ikke fortælle, fordi det er lidt en spoiler. Ja. Men den er super god. Ja. Men det virker jo som en trend i øjeblikket. Ja. At man genfortæller eventyr på forskellige måder. Der er også en anden, der minder lidt om den, som også er... Som selvfølgelig ikke kan huske titlen på endnu, men som også handler om, at Askepot er sådan en cyborg i stedet for... Det lyder ret vildt. Måske vi kan lægge et link til den i beskrivelsen. Ja, nede i Doobie-Doo. Ja. Find ud af, hvad den hedder, når vi nu ikke har lavet vores research inden. Men det var også den her forfatter, det var netop det, bagerst den her bog, der er der lidt om hende her forfatteren. Og der har hun også lavet en kreativ fortælling over Notre Dame og sådan noget, så det er det, som det univers, hun arbejder med. Men jeg synes, det er noget af det bedre, jeg har læst. Ja. Så hun gør det rigtig godt. Ja. Det er faktisk det, min pointe. Ja. Så man skal ikke lade sig narre af forsiden. Den er ikke så sukkersød som forsiden. Den er ikke så sukkersød overhovedet som forsiden, men den er perfekt sukkersød. Hverken for meget, hverken for lidt. Jeg har jo ligesom alle andre, man godt nogle gange kan vurdere bogen på baggrunden af forsiden. Selvom den er meget flot, altså, så tænker man måske, at den godt kan være lidt sukkersød. Ja. Nej, den bliver aldrig helt for meget, i hvert fald ikke for mig. Nej. Så skal vi give den stjerner, eller? Ja, det synes jeg da, vi skal. Vores stjernesystem går op til 5 stjerner. Ja. Og jeg synes, den skal have 4. Jeg kunne virkelig godt lide den her bog, og det er en, jeg vil anbefale jer at læse. Det kan godt være, at jeg taler over mig, men jeg tror ikke, den er kommet på dansk. Nej, jeg synes heller ikke, jeg har hørt om den. Jeg har lånt den på engelsk. Den findes på engelsk, og den kan lånes på biblioteket på engelsk. Så hvis man tør at kaste sig ud i noget engelsk young adult litteratur, så er det i hvert fald en god start. Ja. Altså, jeg synes altid, det er godt at læse bøger på originalsprog, hvis man kan. Hvis man kan. Det er jo ikke altid, at de er tilgængelige. Det er rigtigt.
Men den her er i hvert fald. Prøv det af, hvis I er mod på det. Og er til eventyr og kærlighed og venskab. Det kommer fra en, der ikke kan lide kærlighedshistorier. Ja, og jeg læser aldrig rigtig de der dybe kærlighed ved første blik bøger. Ja, det Men den er god. Det er så bare mig, der godt kan lide den slags. Ja, det overlader vi til Emma til at anmelde. Så kan jeg udspørge hende næste gang. Ja. Nå, jeg giver den. Jeg gav den 4 stjerner. Yes, det har jeg allerede sagt. Så tak fordi I kiggede med. Jeg håber, hvis I har nogle idéer til noget, som vi kan snakke om på et andet tidspunkt, så er I meget velkommen til at skrive en kommentar. Eller også bare skrive en kommentar, om hvad I synes, om der er noget, vi kan gøre bedre. Eller hvis I har nogle bøger, I gerne vil have, vi skal tage et nærmere kig på. Yes. Hej. Hej.